Har de forstået? Nej. En muteret virus risikerer at blive spredt fra Danmark til andre lande. Hæld hjælp! Jeg bliver syg! Se min næse! Jamen, lille Yvonne, det var dog skrækkeligt! Ja, vi må ringe efter en læge. Hvad tror det kan være? Måske det pest! Og derfor skal vi tage situationen alvorligt. Er du der? Står du, der ser så fragfuld ud, din dejlige kælling? Egon? Så? Egon? Vi vil som regering gøre alt, hvad vi kan for at sikre, at den muterede smitte den bliver inddæmmet, og at den ikke spreder sig yderligere. Vil du gerne vide, hvorfor? Ja, tak. I dybeste fortrolighed. Politikerne har givet op. Givet op? Ja. Jamen, kan de det? Så. Forstår de, unge mand? Politikerne er nødt til at tage hensyn til vælgerne, befolkningen og den slags der. Det kræver resolut handling. For det første, nødvendigt at aflive alle i Danmark. De kan. De ravende sindssygt! Hold! Det var selvfølgelig det, vi skulle fortælle journalisterne. Er de sindssygt? Nej, ikke et ord. Det ville være katastrofalt. Hvad vil folk ikke tænke? Det er nødvendigt at aflive alle i Danmark. Det er nødvendigt at aflive alle i Danmark. Det gælder desværre også. Ja, nej. Ja, nej. For at understøtte den aflivningsindsats, der er i gang med, så iværksætter der nu en nødplan for aflivningen, som håndteres i regi af den nationale operative stab under politiets kommando. Ja, og der har vi politiet. Politiet? Ja, hvad vil de nu? Hvad gør vi? Vi må væk. Ja, kom. Fagdøren! Ja. Og med bistand og forsvaret. Fra Beredskabsstyrelsen og fra Hjemmeværnet. Tak! Ikke taler! Jeg har sagt, at jeg ikke vil høre mere om den sag. Jamen, jeg vil jo bare anstille nogle supplerende undersøgelser. Hvis de absolut skal opklare forbrydelser, så må det ske i deres fritid. Og